Og Thea lever endnu, og hun er ikke med i spillet. Hun løber, og det ser mega fucked ud, for du løber bare hen over de der. Når du løber ind i dem, så løber du hen over dem. Og så når hun løber ind i en savklinge, så løber hun bare ind i den. Det ser mega fucked ud, det her. Wee. Ja, du løber lige igennem savklingeren. Ja, du skal se den her video i morgen. Vi har fået vi har fået vist sådan et eller andet program i kinesisk, hvor man kan optage lyd, så det vil sige, at alt det jeg sidder og siger nu, det kan du så høre i morgen også. Yay! Men hvor vi kan optage fra nettet og fra alt muligt, så kan vise det. Sådan. Nå, nu forladt ham den anden spil. For du fortsætter med at løbe. Jeg tror, du er Nå, jeg forlader også spillet. Men det er sjovt, at den her samtale her, den giver slet ikke nogen mening, for det er bare mig, der sidder og snakker lige nu. Så alt det, du siger fra den anden side, det hører man ikke. Så det giver bare ikke nogen mening, når du hører den i morgen der. Okay, jeg opgiver til jer.